Thevenins regel. Reglen står egentlig her foroven. Thevenins regel kan formuleres således. Et aktivt kredsløb, som er tilgængelig i 2 punkter, kan erstattes af en enkelt spændingskilde med en konstant elektromotorisk kraft og en serie forbundet indre modstand. Ja, hvad mener I så egentlig med det? Altså det kan man lige få et lille blik i, hvis man triller en side frem. Fordi der er det stillet et kredsløb op, der består en 24 volt forstyrring, en spændingsdeling her mellem R1 og R2, og så igen en spændingsdeling. Det her det er jo symbolet for en variabel modstand, et potentiometer, hvor hele modstandsbanen er 200 ohm, og så har vi placeret skyderen midt i, det vil sige, der ligger basalt set vi kan se det som, der ligger en 100 ohms modstand på den ene side, og en 100 ohms modstand på den anden side. Ikke? Og så har vi mulighed for at tilslutte en ydre belastning i 2 punkter. Det vil sige, at vi har en af de betingelser, der blev snakket om i starten. Altså et aktivt kredsløb. Det er aktivt, fordi der er en spændingskilde i. Og det er tilgængeligt i 2 punkter. Jamen, så kan vi bruge reglen. Det reglen egentlig går ud på, eller fidusen ved det, er, at de siger, at alt det her lidt komplicerede netværk, den måde det opfører sig i forhold til forskellige belastninger, altså for eksempel hvis vi kortslutter klemmerne, hvilken kortslutningsstrøm får vi så, eller hvis vi har helt åbne klemmer, hvilken spænding kan vi måle der, eller hvis vi belaster med en eller anden modstandsstørrelse, hvordan ser strøm- og spændingsforhold så ud i det her punkt. Alt det, og beregning af det kan vi simplificere for det her komplicerede, som vi sagtens kan komme igennem med Kirchhoffs lov, som vi kender, ved at bruge Thevenins regel. Det er selvfølgelig de regler, vi kender med Kirchhoffs strømligninger og spændingslinjer, som vi kender dem, men lige her, der har vi altså en mulighed for at gøre noget andet. Vi skal regne det her om til en spændingskilde og en modstand, hvor vi så har mulighed for at sætte en ydre modstand på. Der må vi bruge Thevenins regel. Og reglen den siger, vi kan godt se, metoden til at gøre det på står her. Nu siger jeg den i stedet for, det er, at man betragter det sådan, at man siger, jeg betragter det her kredsløb på den måde, at i første omgang, så prøver jeg at regne ud, hvilken spænding står der egentlig her over, når vi har en tomgangssituation, det vil sige, når den ydre modstand er uendelig stor. Det kalder vi vores Thevenins ekvivalent spændingskilde. Så det er den første, vi regner. Det bliver et spørgsmål om at sige, jamen hvis vi tager den her modstand og lægger parallelt sammen med den her modstand. Det er det, de gør her. De bruger så ikke reciprokformen, men de bruger den anden, man også kan. Så finder du ud af, hvor stor den samlede modstand af de to er. Og på basis af det, så er de i stand til at regne ud, hvad er spænding U er 2,3. Det vil sige den spænding, der står over her faktisk. Og der bruger de vores spændingsdelerformen og siger, jamen det er den modstand, den samlede modstand er 1 plus er 2,3. Er 2,3 delt med den samlede modstand. Det er det, man gør, ikke? Når vi har en spændingsdeling af 2 modstande, så er det sådan, vi gør det. Gange den elektromotoriske kraft, ikke? Så det passer godt nok. Sætter tal ind, så får de 16 volt, ikke? Og det var spænding, R2,3, men det var egentlig spænding herude, vi skulle have for at have Thevenins spændingskilden. Den ekvivalente spændingskilde. Og den kan vi så finde, fordi hvis vi kender UR23 på 16 volt, og den bliver spændingsdel mellem den modstand på 100 ohm her, og den modstand på 100 ohm nedenunder, jamen, så er det spørgsmål at tage de 100 ohm, der er her for neden, og dele med den samlede modstand gange den der UR23. Så det bliver simpelthen et spørgsmål om at sige 100 delt med 200 gange de 16. Og det er sådan set, der har vi de 100 delt med 200, det står her. Så gange med 16, og så får vi de 8 volt. Så har vi bestemt, UAB 0, som de kalder det her, ikke? Og det er altså det, de kalder den ekvivalente Thevenin elektromotoriske kraft, ikke? Men vi skal finde en ting mere. Nu fandt vi den spændingskilde, vi kan erstatte den her spændingskilde med. Så skal vi finde ud af, hvilken modstand kan vi så erstatte alt det her med. Og der siger Thevenins regel, at man betragter det sådan, at man kortslutter kilden her, og så kigger man den her vej ind, og prøver så at regne ud, hvilken modstand udgør det her kredsløb set herudefra. Når man har bestemt det, så har man faktisk bestemt den ekvivalente modstand i det her kredsløb, ikke?
Så det gør det om på næste side. Hvis vi kigger på det her, og vi forestiller os, at den her spændingskilde den er sluttet, så kan vi jo egentlig se, at R1 og R2, altså den spænding, der ligger over her, den kommer sådan set også til at ligge over her, hvis vi lige trækker modstanden ned og rundt her. Så kan man se, at de to ligger egentlig parallelt. Og i serien med den parallelforbindelse, der ligger de 100 ohm, der går ind der, og den samlede af de 100 ohm plus den her parallelforbindelse, det ligger så rent faktisk parallelt med den 100 ohm, der ligger her for neden også. Ikke? Men lad os lige prøve at se, det viser om på næste side. Det er det, de viser her. Først har de kortsluttet kilden, og hvis jeg så lige går en side tilbage og kigger, så kan man egentlig dreje R1 ned, og så kan man tydeligt se, at R1 og R2 faktisk ligger parallelt. Den parallelforbindelse, den må man kunne lægge den her halve R3 til, det vil sige 100 ohm til. Så får man en samlet modstand her, og den samlede modstand, den skal så parallelt forbindes med den anden halve R3. Ikke? Så R1, 2, det vil sige parallelforbindelsen af de to, det regner de hurtigt ud til 40 ohm. R1, 2, 3, jamen det må være sige den der og den der i skøn forening. Det vil sige først parallelforbindelsen plus den der halve R3, det får de til 140 ohm. Og når de har gjort det, så det sidste de skal gøre, det er at sige, at de 140 ohm, som alt det her udgør, det ligger jo sådan set parallelt med den her R3 på 100 ohm. Så det de regner ned ud hernede, og så får de Thevenin modstanden til at blive 58,33. Så erstatningskredsløbet for det oprindelige kredsløb, vi havde, det ser så sådan her ud. En Thevenin, spændingskilde på 8 volt, og en Thevenin modstand på 58,33 ohm indsat. Det vil sige, at alt det her kredsløb, det opfører sig nøjagtigt på samme måde, som det vi startede ud med. Det vil sige, hvis vi triller herned igen, og ikke har noget på spændingskilden, ikke sætter nogen belastning på, så den spænding, vi kan måle herude, det bliver jo den der Thevenin spændingskilde, og det vil sige, det er de 8 volt. Og det vil det også være, hvis man går herop og kigger på, hvis man regner på, hvis man ikke har noget belastning på her, hvilken spænding der står her, det vil sådan set også blive de 8 volt. Hvis man tager den maksimale belastning, det vil sige at kortslutte klemmen her, så svarer det til at kortslutte klemmen her. Man får den samme strøm, ud igennem vores belastning, som man gør i det oprindelige kredsløb. Det vil sige, belastningsmæssigt så opfører de to kredsløb så fuldstændig ens. Og det er egentlig det, der udgør Thevenins regel. Det er, at vi kan simpelthen erstatte et kompliceret kredsløb med et, der er meget simplere. Så det er det handler om. Godt, jeg tror jeg stopper her, og så tager jeg superposition i en anden video.